Hej løjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er der, Mr. Forsing, og vi fortsætter i den her Technic Pack Let's Play. Og jeg skal lige se, kommer jeg sat stopur i gang? Det havde jeg, sådan. Lad os se, hvad jeg har af ting og sager. Appetite. Ja, og alle de her ting er, jeg ved ikke, hvad fanden man bruger dem til, men jeg regner faktisk med at lære noget i løbet af den her Let's Play. Så det bliver jo mega awesome. Og til at hjælpe mig med det, der har jeg et fantastisk mod, der hedder... den skulle jeg da ikke have på. Recipe mode, ja. Den stod rigtig nok så. Sådan der. Done. Godt så. Så kan vi se, hvordan man laver tingene, ikke? Eller hvad? Nå. Det kan da godt være. Den... Kan man ikke... Nå, jo, det må jeg finde ud af på et senere tidspunkt, gider ikke lige nu. Jeps, men lad os se. Vi skal lige ud og se, hvordan det går med de byer herude. Og jeg har en lækker lille økse her, og... det er så fint. Men vandtede jeg jo faktisk ved at... tørlægge en flod hernede, fordi jeg skal gøre sådan, at den der by, den kan bygge lidt højere. Eller bygge lidt mere. Så jeg skal faktisk ud og grave en helvedes masse. Det bliver fandme da røvsygt. Hold da kæft. Nå, men lad os se, hvad de har fundet ud af, den kære by her. Bum bum. Er det ikke heroppe, det får... Hvor sagde den, den lækker lidt. Bum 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 bum. Goddag. 127. Nå, de er ved at bygge hotte, de Buchanan Upgrading 3 South 27 meter. Okay. 27 meter. Syd. Nå, det er den vej. Okay. Exit. Lad os lige prøve at se. Hvad er det dernede så? Det ved jeg sgu ikke. Nå, men jeg skal i hvert fald have gravet lidt, så jeg kan bygge. Eller, ja. Sådan så byen kan bygge lidt. Det var sådan, det var. Der er olie der. Oh, wow. Den der. De plejer ikke at være venlige, så der skal jeg lige være klar til at... Hvor er du henne? Hallo? Hallo? Det er mig, du vil angribe, eller hvad? Bum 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 bum. Tak skal du have. Nej, der får der, nej. Og køer alt muligt lækkert. Nice, nu skal vi lige have indfanget på et tidspunkt. Eller i hvert fald et par stykker af dem. Lad mig lige fælde de træer her. Bum. Sådan der. Bum. Sådan der, så har vi da lidt træ at gøre med. Det er dejligt. Det var lige sgu, wow, hvad er det? Nå, det er fordi jeg er sulten. Oh my fucking god, jeg var da ved at skide i bukserne der. I... Der er der rotten flesh. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Har vi noget, jeg kan spise? Jeg har noget, jeg kan lave i hvert fald. Og rå fisk, det kan jeg også lave. Rå kylling kan jeg også lave. Ja, så må det være det, vi gør. Jeg havde vist en lille ovn hernede her, ikke? Der er kul i, ja. Og der er også jern i. Hold da kæft, hvor er jeg heldig. Bum. Kognet fisk. Jeg gider ikke se på det her. Når det engang virker ordentligt. Og møg. Nice. Så bygger vi dig der. Så æder vi dig. Bum. Og der. Der. Bum, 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 bum. Sådan der. Nu har vi da lidt liv igen i hvert fald. Ud at grave. Det kan vi godt lide. Det siger sådan. Og det er dig, der er dernede. Og mærkeligt sted at gemme sig. Hold da op. Hvad har vi ellers på mig? Svært må heller lige her klar. Mining pick har vi der. Der. Og lige nogle saplings. Lige plant nogle nye eller sådan. Sådan der. Og sådan der. Nej, det er hjorte. Nej. Hvor fint.
Jeps. Lad os sige, vi kan lige gå ned og bygge, eller lægge noget jord i hvert fald. Det kan vi da starte med, og så kan vi måske lige gå på jagt efter nogle ressourcer. Såsom jern og alt muligt lækkert. Må lige se. Åh, det kommer til at tage så lang tid det her. Sådan der. Hold da op, det bliver røvsygt det her. Hvad du der hele mig, mand? Sådan. Kan være, man lige skulle lukke det her af først, måske. Sådan der. Ja, ja, ja. Kig tilbage. Jeps, men ellers fanden, altså jeg har det vist. Har jeg ikke noget armor på mig, eller hvad var det? Nej, det har jeg ikke, det skal jeg også have lavet. Her. Og det kunne satme være fedt, hvis jeg kunne vise noget diamant, fordi jeg satme ikke over til det diamantfindning der. det må jeg godt nok sige, det er fandme noget af det, jeg er dårligt til. Hold da op. Wow, der var der en lille lederkop der. Hallo, lederkop klar. Sådan der. Og så har vi en ko der, den lader vi lige lave for en gang skyld. Det var faktisk lige, hvad jeg skulle lave, en lille hurtig farm. Hvis jeg da må det. Hvis jeg da kan få nogle ordentlige seeds. Der var noget der. Nå, der røg min skov. Nu må vi bare lave en ny. Sådan der. Jeps. Og jamen hvad fanden. En farm. Vi skal lige ned. Eller havde jeg en... Jeg havde jern på mig. Ja, det havde jeg. Jeg skal bare lige ind og lave en spand, så vi lige kan få noget vand, eller et eller andet. Eller nice. Sådan. Og så skal vi sådan set bare ned og hente noget vand. Og så skal jeg nok også have noget cobblestone, tror jeg. Jeg tror faktisk, det er det, jeg vil bruge til det. Ikke sikker endnu, selvfølgelig. Sådan der. Ellers så kan vi sgu lige tage noget med i hvert fald. Det skader jo ikke at komme forberedt. Sådan der. Sådan. Se hvor mange. Vi skal nok have et par stykker i hvert fald. Tror jeg lidt. Hvad er det der her nu? En svampe og en creeper. Ja. Nice. Jeg tror lige vi tager den creeper på et andet tidspunkt. Hvor meget har vi nu? Cobblestone. 35, det burde sgu kunne gøre. Jeg skal også have noget jord, faktisk. Nu har jeg selvfølgelig ikke nogen skov, jo. Sådan der. Det må sgu være nok. Nej, der er fugle og alt muligt. Og duer. Kraver. Alt muligt lækkert. Jeg tror, vi laver en lille køkkenhave her. Det kunne faktisk være mega nice. Sådan der. Og så skal vi bare lige have det der og det der. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, ja. Det kan faktisk godt være, det var lidt skidt. Ah, det går nok. Og så skal vi lige have der. Og så laver vi bare noget vandflyd her ved siden af.
Har altid noget vand, det går nok. Skal en wooden hoe. Det er det, vi skal. Bum. Havde vi nogle sticks? Nope. Så laver vi bare nogle. Så kan det være. Og... sådan der. Og så skal vi sådan set snart ind og sove, tror jeg. Så skal vi komme op og arbejde. Sådan der. Og så har vi der, der. Så kan der plante lidt ved, og så kan jeg altid udbygge den i hvert fald. Det bliver spændende. Og det her, det kan jeg bruge ned i projekt tørlægfloden. Har jeg ikke en... nå, skulle lige til at brokke mig. Lige have noget mere træ. Sådan der. Hold din kæft, din gamle grav. Sådan. Og et æble. Mm. Nå, lad os lige gå ind og sove lige hurtigt. Whoopsie. Min lille træhytte her. Reset spawn, yes. Ja, ja, det er godt nok. Down. Og lige skrive på Facebook imens. Sådan. Nå, ja, simulating the world at 1.2. Nå. Ja, ja. Skal vi lige prøve at vågne op og se, hvor langt den er inde. Og det er mørkt og alt muligt lækkert. Ja, vi lægger os til at sove igen. Jeps. Down. Det. Kæft for det røvsyg det her. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Men det er vel fordi byerne sådan de skal bygge og alt muligt. Det kan egentlig godt være. Nå, lad os prøve at gå ud og kigge. Vi kan jo altid gå ud og slå nogle monster ihjel. Og jeg tror, jeg laver en øks til at slå monster ihjel med. Bum. Sådan der. Jeg har en øks på mig. Ja, og jeg har faktisk også et svær, hvis det skulle være. Haha. Wow. Der er en masse af monstre herude. Hallo. Jeg står lige her. Kom. Kom. Tak. Nå, kommer der også en der. Wow, han ser sgu da rimelig spøjst ud, ham der. Flyver alt muligt. Nu så kom der. Gunpowder. Tak. Det kunne jeg godt lide. Bum, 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 bum. Nå, masse saplings også. Nej. Lige, hvad er det, skulle lave en skovl? Kan der grave lidt jord imens? Det er altid godt. Bum, bum, bum. Det var kræfter mellem to skovle. Fandme big spender her. Sådan der. Og så har jeg ikke lige, så har jeg ikke lige plads til den der. Sådan der. Bum. Lige ned og rydde op i kisten. Kover. Maple. Jern. Gunpowder. Æble, det måske godt nok at have med. Stick arrangement, det er måske også godt nok lige at lægge dem der skal jeg i hvert fald have med. Åh, jeg har sgu da 25 jern, mand. Hold da op. Det er sgu da nice. Ja, dem skal jeg nok også have brug for, så vidt jeg kan huske.
Det er fandme ikke i orden at komme snigende sådan. Kæft, hvor du løber stærkt, mand. Sådan der. Og... ja, lad os lige gå ind og se, hvor lang tid der er til at sove igen. Ja, ja, det er godt. Bum, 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 bum. Bum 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 bum. Og det er fandme da røvsygt det. Nå, det går nok. Nå, lad os se. Vi skal altså ned af min. Det tror jeg sgu, jeg bliver nødt til. Skal den der... Og... har kun en af dem der? Det må vi lige nøjes med så. Nå, der var lige en der. Der har selvfølgelig ikke sådan en. Bum, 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 bum. Ja, det er godt, du er i. Sådan der. Og der er lys derovre. Det er skummelt. Havde jeg nogle fakler med mig? Ja, der er selvfølgelig havde det. Of course. Og der er en masse kul her. Nice. Hvad sker der her? Det står der bare og skriger på Mr. Forcing. Okay, det var lidt skummelt lyd, det der. Hold da kæft. What? Satan, mand. Det er godt, der ikke er facecam på. Jeg er faktisk ved at skide i bukserne. Nå, lad os prøve at se. Prøv at fandme at grave ned her. Nu skal det have lidt lys på os. Det lyder fandme ligesom Mr. Fawcing, når han er sulten. Da kæft. Hvor langt er vi? Der er langt ned endnu. Hvad er der under kover der? Ej, hvor fint. Skal jeg nok få brug for på et eller andet tidspunkt i hvert fald, det er helt sikkert. Den. Der også. Hold da op. Nej, mere jern. Sådan. Det kan jeg lide. Det kan jeg godt lide. Bum, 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 bum. Sådan. Så fortsætter vi bare nedad. Og nu kommer der også noget lækkert her. Gravel. Jeg ved i hvert fald, at jeg skal bruge flint til nogle af maskinerne. Så det håber jeg faktisk lidt på at kunne hente nu. Og jeg er ked af, at det bliver mørkt. Nå, så ser det ud til, at jeg har flere af dem. Så vi laver det sådan 4. Bum. Og har vi da en masse af dem. Så er tiden gået, siger den. Yeah. Tak skal du have, telefon. Sådan. Jamen folkens, det betyder faktisk, at jeg skal til at runde afsnittet af, fordi at jeg kan forstå, at det er lidt forvirrende, både for mig selv og for jer, at jeg bare optager ud i et køre. Ja. Så skal vi ikke bare sige indtil næste gang, hvor vi fortsætter herfra. Så indtil næste gang. Hej!